Så jeg har valgt kvadratsætningen, parentes, x plus y gange x minus y med parenteserne. I lige med x i anden minus y i anden, som jeg så vil bevise, hvorfor det er, det giver det. Og vi starter sådan set bare med at skrive det op. X plus y, parenteserne, gange, parentes, x minus y. Og så starter vi sådan set bare stille og roligt med at sige, x gange x, det giver x i anden, og x gange minus y, det giver minus xy. Og så siger vi, y gange x plus y gange plus x, det giver plus yx eller xy. Og så plus y gange minus y, som giver minus y i anden. Og de her to, minus xy plus xy, de går ud i hinanden, og det giver 0, så det kan man godt sige forsvinder. Og så har vi sådan set x i anden minus y i anden stående tilbage. Og så har vi bevist den her kvadratsætning. Og man kan sige, at det de her kvadratsætninger, de anvendes til, eller det er, hvis man har for eksempel, som vi har her, to parenteser med de samme tal i, men forskellige plus eller minus, så kan vi altid, lige meget hvad der står inde i dem, så vil det altid give et eller andet i anden, minus eller plus et eller andet i anden. Og det er så det, vi har bevist. Og som eksempel, det kunne vi for eksempel tage 2a, parentes 2a, 2 plus a, gange, parentes 2 minus a, som nemlig altid vil give, i det her tilfælde, 2 i anden, eller 4, minus a i anden.